Julen er hyggeligt for de fleste, men det er børn i Danmark, i Danmarks børnehjem, som det ikke er særlig sjovt for jul. Jo, de får en julegave fra kommunen, men det er kun 343 kroner, og det synes jeg er rigtig trist. Så hvornår de kommer tilbage i skole efter juleferie, så har de ikke bare undværet deres mor og far, de har også fået det mindste julegave i forhold til de andre børn. Det synes jeg, vi skal gøre noget med. Så jeg har besluttet mig sammen med Idun og Operation Julegave, hvor vi laver en indsamling, så vi kan give de her børn mindst en ekstra særlig gave. Og det er de pædagoger, som kender dem bedst, som kommer til at købe de her gave. Det geniale ting med Operation Julegave, det er, at hver eneste krone, de indsamler, det går direkte til de her børn, som fortjener det, fordi alle deres udgifter, de sponsorer der. Så, er du med? Like, dele eller skriv en kommentar ned under. For hver like, del og kommentar vi får, så vil jeg gerne donere 5 kroner. Så jeg vil gerne dit hjælp til at hjælpe mig til at indsamle 100.000 kroner. Det er ikke fordi, jeg vil gerne have likes. Men hvis du liker og deler ting, så er det en genial måde, vi kan sprede budskab til hele Danmark. Så lad os komme i gang og give de her børn de jul, de fortjener. Glæde jul til dig og din familie.